Og ryst det hus. Så, nej for søren, Karsten, nu kom i gang da. Ellers så bliver det også noget møg. Det gør det, kan jeg se. Kom. Nej, det er forkert at holde den sådan her. Sådan der! Det lugter meget gas, Karsten. Ja, men det her, de er våde, de her tændstikker her. Skynd dig nu, det stinker. Hvad fanden tror du, jeg prøver på? Og den der bazooka, den bliver også god, når den får lov til at stå så længe. Det er ikke noget med stress, Karsten. Så. Hvad er det? Er det nok mere? Ja! Ja! Og så var det. Let's go! Det er godt, du har fået mig træner.